Der var engang en søvnig måne. Den havde så svært ved at sove, og det syntes den ikke var det store sjove. Den var døsig, den var træt, dens øjne føltes tunge som bræt. Den spurgte så sig selv: jeg kan ikke sove, hvad mon jeg skal gøre, så da min søvn derimod bliver større. Månen svævede videre i himlen for at prøve at finde et godt sted at sove, og imens den svævede, så den et vidunderligt landskab af jorden. Den så Japan, Rusland, Kina, Polen, Danmark, USA, Australien og alle andre smukke lande. Da månen havde set alle landene, mødte den noget meget smukt på den anden side af jorden. Det var solen. Solen skinnede til månen, så månen endelig kunne sove. Månen drømte om nogle dejlige ting. Den drømte om, hvor koldt det var i Grønland, hvor varmt det var i Sahara-ørkenen, hvor smukt det var om natten i Paris og havets bølger. Månen kunne endelig få sovet igennem, og det var den glad for. Slut.